Jesper Udsgaard, I triumferer for anden år i træk hernede i Portugal. Hvad kan I bruge sådan en samlet sejr til i Atlantic Trophy? Jamen, det er ligesom sidste år rigtig dejligt. Vi kommer hernede for at vinde og for at arbejde på de ting, vi gerne vil blive bedre til. At vi så vinder hele turneringen er selvfølgelig prikken over i'et, som gør det til en ekstra god træningslejr, vi har været på. Men alt i alt, så er det selvfølgelig bare dejligt. Hvis du prøver sådan lige at kigge tilbage på de 10 dage, I har været i Portugal, hvad kan I tage med hjem? Jamen, vi har trænet en masse på græs, og så har vi fået arbejdet på de ting, vi skal arbejde med. Rent socialt har det også hjulpet en masse at komme på sådan en træningslejr, som det altid gør. Vi har fået arbejdet på nogle af de offensive ting, vi gerne vil arbejde med. Nu, inden vi tog afsted, var det fysiske, der lige skulle på plads. Og så nu er der bliver det offensive, og selvfølgelig også det defensive, der er blevet arbejdet på. Så vi er bedre rustet nu, end vi var, før vi tog afsted. Så vi glæder os helt vildt til sæsonstart nu. Hvordan føler du, at I står her små 14 dage inden første turneringskamp? Jeg synes, vi står godt. Vi fik vist i de tre kampe her, at vi spiller til. Vi kan også finde ud af, vi har en god defensiv organisation. Selvfølgelig er der nogle ting, der lige skal finpusses, men det har vi en godt 14 dage til nu at se frem til første turneringskamp. Så jeg ser frem til den første kamp med positive tanker.